Det er efterhånden svært at forestille sig en verden uden internettet. Det er bedre. Men ikke perfekt. Ligesom det virkelige liv byder det digitale liv på en række farer. Så hvorfor ikke gøre vores digitale verden til et mere sikkert sted? Vi gik i gang med at drømme, og så kom tanken. Et sikkert og åbent internet for alle, fri for overvågning, censur og restriktioner. Hvordan er det muligt? Svaret er NordVPN. Det er en altomfattende cybersikkerheds- og privatlivspakke til alle og til alle situationer. Den giver dig mere privatliv, sikkerhed og frihed med bare et par klik. Og du får samtidig en mere stabil internetforbindelse. Den beskytter din digitale frihed ved at tilbyde dig mulighed for at ændre din virtuelle placering med et klik. Det beskytter dig mod online-trusler ved at blokere farlige websites, trackere og reklamer, samt malware-inficerede filer under download. Den scanner nettet for dine lækkede personlige oplysninger, så du kan undgå digitale nødsituationer, før de gør nogen reel skade. Med NordVPNs nyeste MeshNet-funktion kan du få adgang til eksterne filer og arbejde på delte projekter, uanset hvor du er. NordVPN er mere end bare et VPN. Det er en cybersikkerhedspakke, der giver millioner af internetbrugere daglig tillid til alle enheder for at sikre et digitalt liv i dag. NordVPN. Cybersikkerhed til din hverdag.